Kig ud så. Peter. Sådan. Michael Laudrup. Yeah, godt skat. Værsgo. Og så kommer far. Mål! Så er det Peter. Med venstre foden. Prøv med højre foden. Sådan. Værsgo. Den her vej. Kan du vise, hvor du kan sparke, skat? Yeah! Værsgo, skat. Yay! Oj! Godt, Peter. Værsgo. Du er dygtig, Peter. Og med videre siden.